Vores næste oplægsholder, hun har som sygeplejerske været rundt på en række forskellige afdelinger og taget sig af hjerter i alle størrelser. De ganske små hjerter på neonatalafdelingen, de lidt større på akutmodtagelsen, og så de allerældste, når man kommer over på hjertemedicinsk afdeling. Og ikke nok med at pleje både små og store og ældre og gamle og ældste, altså patienter, så har hun også taget en mastergrad i, hvordan at hjertesygdom går ind og påvirker ikke kun den, der får sygdommen, men også de pårørende, og hvordan man kan sikre bedst mulig livskvalitet, både hos de pårørende og hos hjertepatienterne. Så jeg synes, at vi skal byde Margrethe Herning meget velkommen med en hånd her. Du har fået mikrofonen. Ja, tusind tak, fordi jeg har fået lejlighed til at komme og fortælle jer lidt om et kommende forskningsprojekt her på Gentofte Hospital, som vi har givet overskriften, hvorfor sover vi så dårligt på hospitalet. Jeg vil i de næste 10-15 minutter komme ind. Jeg vil de næste 10 minutter komme ind på, hvad i alverden det er, der er baggrunden for, at vi overhovedet har kastet os over et emne som søvn. Og så vil jeg tale om, hvad det egentlig er, vi ved om, hvad søvnen betyder for os mennesker. Og så vil jeg komme med en kort beskrivelse af vores kommende projekt. Men inden jeg går over til sådan at udfolde problematikken omkring søvn og søvnens betydning, så vil jeg lige kort skitsere de to overordnede forskningstilgange. Den ene tilgang handler om, at man tester en hypotese, og det er meget af den forskningstilgang, vi har i hospitalsverdenen, hvor vi på den måde udvikler nye behandlingsformer, ny medicin etc. Hvor man for eksempel undersøger effekten af medicin A i forhold til medicin B og prøver at finde ud af, hvilken en af de to medicinformer, der er den bedste til denne her sygdom. En anden måde at bedrive forskning på, det er, at man udforsker, hvordan mennesker oplever forskellige fænomener, forskellige forhold her i livet. Og det vi har gjort i vores, eller skal til at gøre i vores projekt her, det er at undersøge, hvordan mennesker oplever det at ligge på hospital, og hvordan det påvirker dem, hvordan det påvirker deres søvn. Man kan sige, at det, der overhovedet har bragt os i retning af at se på søvn, det er, at vi her på hospitalet en gang om året foretager en undersøgelse på et givet tidspunkt, en given dag, hvor vi på alle vores fem sengeafdelinger har vi tilknyttet specielt uddannede sygeplejersker, som går ud og interviewer de patienter, der har været indlagt i mere end 24 timer, lige på den her dag. Og så går man ud og spørger dem, om de under deres indlæggelse har oplevet problemer i relation til disse 14 områder. Og det gør vi jo for at få et indtryk af, om der er nogle specielle problemstillinger eller indsatsområder, vi skal have fokus på. Og det vi gjorde her i efteråret 2013, det var, at vi som sagt var ude og spørge alle de patienter, der var indlagt på det tidspunkt og havde været der mere end 24 timer. Og jeg kan se, jeg kan ikke helt få det hele med, men det der i hvert fald skal stå derovre, det er, hvis patienterne så svarer bekræftende på, at de for eksempel har haft problemer med vejrtrækningen, så gik vi ind og spurgte, har sygeplejepersonalet gjort noget for at afhjælpe det problem, du havde? Hvilke handlinger har de udført? Fik du den hjælp, du havde brug for? Og har du selv gjort opmærksom på problemet, eller var det sygeplejerskerne, der var inde og afdække, at du havde det? Og det så viste sig, det var, at af de 117 patienter, vi talte med, der var der 5 områder, som var det hyppigst forekommende. Hvoraf søvn altså var det allermest hyppigst. Så det var søvn, smerter, afføring, fysisk aktivitet og personlig hygiejne. Men ikke nok med, at søvn var det, de fleste oplevede som et problem. Det var faktisk også sådan, at 41%
at de patienter, der oplevede at have søvnproblemer, de faktisk også oplevede, at de ikke rigtig havde fået den hjælp til at løse problemet. Så derfor var det oplagt for os at tænke, aha, her er helt klart noget, vi er nødt til at tage fat i. Og inden jeg går videre, så kunne jeg godt tænke mig at høre, vil I prøve at række hånden op, alle jer, der på et tidspunkt har været indlagt på hospital og overnattet? Godt. Mange. Okay. Og hvor mange af jer, når I sådan tænker tilbage, kan I erindre, at jeres søvn var dårligere, end den er bare derhjemme? Ja. Det er rigtig mange. Godt. Og jeg er sikker på, at både jer, der har ligget på hospitalet og oplevet at have dårlig søvn, og alle os andre dybest set ved og kan genkende den her situation, for når man har haft en periode eller bare en nats dårlig søvn, hvilken forskel der er på det overskud og den koncentration og det livsmod, man har i forhold til at skulle klare dagen og vejen og de udfordringer, der nu engang er. Så alene af den grund er der rigtig meget god grund til at kigge på, på søvn og søvn på hospital. Fordi når man er på hospitalet, er man jo i en periode i sit liv, som på mange måder kan være utrolig stressende og utrolig udfordrende, fordi det kan være forbundet med bekymringer og usikkerhed. Og de mulige årsager, der er, vi gik jo ind og kiggede i litteraturen for at se, hvad ligger der af viden på området? Hvad er det, der gør, at folk sover dårligt? Og der er faktisk ikke lavet ret mange undersøgelser om det, men vores sunde fornuft siger os, og den litteratur, vi kunne finde på området, fortalte, at det er forstyrrelser fra personale med patienter, det er smerter, kvalme etc., som er knyttet til den sygdom, man nu engang har, og der er uden tvivl mange af jer her, der måske har nogle andre bud. Og så selvfølgelig også bekymringen for den sygdom, man har. Og hvad, når vi så går ind og kigger på, hvad siger forskningen så om, hvad denne her søvn betyder for os? Er der, udover at vi oplever, at det er ubehageligt, og at vi ikke har det store overskud, når vi har sovet dårligt, er der så også nogle forskningsmæssige bevæggrunde, der kan sige os, at det har rigtig stor betydning? Ja, det er der. Rent faktisk er søvnen fuldstændig gratis og bivirkningsfri medicin. Det betyder, at søvnen virker helbredende, forebyggende og genopbyggende på kroppens funktioner. Det har afgørende betydning for vores immunforsvar. Jeg er sikker på, at nogle af jer også kan genkende sig det her med, hvis man har sovet rigtig dårligt i en periode, så er man i virkeligheden meget mere modtagelig for at blive forkølet eller få andre infektioner. Så styrker det indlæringsevnen. Også rigtig stor betydning, når man er på et hospital og står over for eventuelt at skulle opereres eller have startet nye behandlinger, så man skal være klar i hovedet. Dels til at kunne stille de her lidt kritiske, udforskende spørgsmål, men også kunne huske, hvad der bliver sagt. Og sidst, men ikke mindst, så har det faktisk også en positiv effekt på humøret. Og det har jo også rigtig stor betydning, når man er i en kritisk situation og skal kunne klare strabasser i forbindelse med sygdom, at man i en eller anden udstrækning har en tro på, jeg skal nok klare det. Men der er rigtig meget, vi ikke ved endnu. Så derfor så går vi i gang nu med at gennemføre et forskningsprojekt, hvor vi i første omgang skal ud og interviewe patienter, der har sovet dårligt, og høre dem om, hvordan de oplever, at det påvirker deres indlæggelsesforløb. Og det vi så også skal ud og finde ud af, det er, om vi, hvis vi gør nogle specifikke indsatser, kan forbedre søvnen. Og det kunne for eksempel være, at vi skal skærpe fokus på omgivelserne, ro, mørke og ritualer. Altså at vi som personale sørger for at inducere og tale mere om, hvad ritualer er I vant til at have derhjemme, og prøve at få det ind i selve indlæggelsen omkring sovetid. Der er også noget, der tyder på, at motion for de patienter, der du engang kan om dagen, kunne bevirke, at man bliver mere træt og derfor bedre kan sove, og at vi måske også skal hente inspiration fra
musik, video, naturlyde, som så kan overskygge de fremmede lyde, der er på et hospital. Og hvem ved? Disse bjørne, vi ved jo, at de sover rigtig længe, og de sover rigtig tungt. Så det kunne da være, at vi kunne udforske nogle af de usagte eller ubesvarede spørgsmål, vi har omkring søvn, og få disse venner til hjælp også. Så det kan være, at vi skal på en lille ekspedition sammen med Peter. Hvem ved? Tak for jeres opmærksomhed.